Velkommen til den her video, fans. Den her video, den er præsenteret og betalt af Sunlolly. I kender alle Sunlolly is. De der små is der, den der push-up-agtige noget. Nu har Sunlolly lavet hele tre nye varianter. Æble, cola, appelsin. Jeg er sammen med min tech-team-makker, som også er min bror, Morten. Den her kampagne går ud på at vise vores venskab og vores tillid til hinanden. Vi kommer til at lave to videoer hver på vores kanaler, hvor vi bliver udsat for nogle udfordringer, vi har givet hinanden, hvor vores venskab virkelig kommer på prøve. Der er andre hold med i den her kampagne. Der er blandt andet Lou Living, Victoria Garber, og der er Louise Madsen, og der er Villa Sommer. Hvorfor skal Villa Sommer have så meget opmærksomhed? Der er mere til det her, end bare de her videoer her. Der er nemlig en stor konkurrence sat i gang, hvor man kan vinde en kontrakt med Splay. I går ind på Sunlollys hjemmeside. Link i beskrivelsen til hjemmesiden. Down below, man. Der har du mulighed for at smide videoer ind, hvor du sammen to og to. I dit tag team. Man kan enten uploade sit indhold på Instagram, eller hjemmesiden, eller YouTube. Vigtigt er det dog, at man skal skrive Sunlolly Tag Team i titlen på sin YouTube-video. Hvis det er på YouTube, man uploader. Ja. Vi kommer til at reagere på videoerne og finde en vinder. Og I skal bare deltage, for I har mulighed for at komme med til et stort event, hvor vi kommer til at være der. Og en masse andre YouTubers kommer til at være der. Vi kommer til at rådgive jer en hel masse. Ja. Der kommer a***et fly! Ej. Dumme fly! Væk fly! Max, jeg har skilt noget. 50 Tag Team hold vinder. Og bliver inviteret ind på Splay-kontoret. Her kan I møde os og en masse andre YouTubers. Masse andre YouTubere. Og hvem vil ikke det? Du kan læse meget mere om det her på hjemmesiden, som der er link i beskrivelsen. Til. Okay, hvad skal vi i dag, Max? Du har udfordret mig til et eller andet. Så, bag ved mig her, der har jeg en kæmpe... Kæmpe. Forhindringsbane. Må jeg gå så ud af billedet? Morten, han er offeret i denne video, så derfor har jeg sådan en fin lille tørklæde med, jeg skal have på. Nej, sådan en fin lille tørklæde, så Morten, han skal rundt om øjnene. Ej, hvor hyggeligt. Okay. Klær den mig. Nej. Na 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 bandana unana. Yes, man kan ikke se en hyle havfisk. Max og jeg, vi tager vores venskab på prøve i dag. Vi skal se, om jeg stoler på Max. Jeg tager lige den her, og så gør jeg her. Hvad tager du? Så kører vi. Max, har du sat tiden til? Nej. Vi tager vores venskab på prøve i dag. Vi skal se, om vi stoler på hinanden. Det er vores udfordring today. Are we ready? Are we ready? Ja, Max. 3, 2, 1. Go! Morten, der er et bord foran dig. Du skal bare lave en salto med tale over den. Yndefuldt. Bag ved dig er der en stol. Gå lige 3 skridt frem. Morten, du skal sætte dig i stolen. Det var da nemt. Okay! Du skal løbe 5 skridt frem nu. Morten, foran dig er der en stige. Du skal gå hen til stigen og kravle op på den. 3 skridt frem, Morten. Højre, højre. Højre? Venstre. Højre. Højre. Ej, amen. Oh my god! På stigen finder du en sunlolly. Gør jeg? Ja, det gør. Hvor er den? Bruh. Skal jeg helt op? Ja, du skal. Yay, så skal du ned igen. Jeg skal lige have noget drik, Max. Drikkepause! Det gode ved, når vi selv laver vores videoer, det er, at vi bare kan bestemme, når vi selv kan holde en pause. Vidste du godt, der er 0 gram fedt i den her? Prøv at høre, det er det perfekte tid... undskyld. Nej, det er det perfekte tidspunkt at drikke en sunlolly på, Max. Det passer perfekt til vejret. Sunlolly. Når du er kommet ned af stigen, så 3 skridt foran, der er der en bold. Venstre. Stop! Det var 1 skridt, ja, okay. Det var ikke 3. Der er en bold foran dig. Du finder under dig en hula-hop-ring. Du skal tage den op og hula-hoppe. Hedder det hula-hop? Ja, det gør det. Det var meget dårligt. Jeg kan slet ikke beskrive, hvor dårligt det der var. Tak, Max. Det er det. Det var den dårligste forhindringsbane, jeg nogensinde har været med til det her. Du tog dig lige 6 minutter om det. Nu er det min tur til at lave den sygeste forhindringsbane til dig. Okay, så lad mig lige fikse en bane. Så går lige derud. Max, du må ikke kigge væk med dig. Oh my god, Max. Så er det Max' tur nu til at prøve min udfordring. Jeg har lavet en forhindringsbane. Max har stadig ikke set den endnu. Hvad var det for en smag? Appelsin. Yes. 3, 2 og 1. Og 27. Kom nu herhen. Bare kom herhen. Stå så der. Oh! Gå nu bare lige herhenne. Hvad var det, jeg lige stod med knæen i? Kom så bare herhenne nu. Hvor er det? Ej, hvor du træls. Max, der er en ting foran dig, du skal over den nu. Kom nu. Oh my god. Nu skal du hoppe 3 gange hen den næste ting. Jeg har intet foran mig. Bare hop som en kanguru. Hop løs. Endnu mere hop. Hop længere. Bare hop 1 skridt mere, det kan du godt. Det er fint lige der.
Max, du skal dreje rundt 10 gange om den her stol. Kom så. Go, go, go. Ja, det var en kvart. Du kan godt gøre det lidt hurtigere, det der. Du har en tid, Max. Chip, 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 chip. Åbn munden samtidig, Max. Kom så, ja, kom så, kom så, kom så. Her, noget mere, her, noget mere, noget mere. Kom så, kom så, kom så. Hurtigere, Max. Ja, det var 2, tror jeg. Ej, har du flyttet stolen? Hurtigt! Hov, undskyld. Ja. Kom. Du er kun op på 4. Okay, det var godt. Du skal ned og kravle. Du skal helt ned. Helt ned som en militærmand, Max. Der kommer forhindringer og alt muligt. Max, der kommer en gren. Du skal forbi den. Forbi grenen, Max. Du skal forbi grenen. Hop, hop, hop. 30 grader den anden vej. Så hopper du løs. Hvor er jeg? Det var... Hvad er det? Nu skal du dreje 90 grader den anden vej. Nu skal du under en stige, Max. Højre. Mærk din højre hånd. Hov, når din højre den vej. Din venstre. Kom så! Ja, under den. Under den, Max. Nej, du må ikke løfte den. Kom nu, Max. Ja, det er flot. Der ligger en ting foran dig. Du skal tage den. Okay, du har den. Tag den op. Nu skal du gribe en bold, jeg kaster. 3, 2, 1. Nu! Oh my god, Max. Du får et forsøg mere. 3, 2, 1. Nu! Ja! Sned med den væk, med den, kast den! Skal jeg sparke en bold? Spark ud i luften, den er lige foran dig. Ej, det var ikke hårdt, Max. Der ligger en hulerop hæng inde i en hæk. Kom så, ind i hækken. Så skal du bare rundt om halsen og lave 5 hulerop ringe. 1, 2, 3, 4, 5! Ned med den! Max, nu skal du hen og stå på linen. Følg min stemme. Max, der er en line, du skal gå på der. Du må ikke gå ud af linen. Find linen, Max. Nej, hvad laver du? Hvad skal jeg? Du skal gå på linen. Gå på linen, Max. Kom så, Max. Max, du klarede udfordringen på 5 minutter og 39 sekunder. 5 minutter og 39 sekunder? Ja. Jamen, det betyder, at jeg var bedst til at dirigere dig. Det var så let. Tusind tak, fordi I så med. Nu kan I bedømme, hvem var den bedste ven. Og hvem der havde den der stole allermest på hinanden. Ja, præcis. Deltag i konkurrencen nede i beskrivelsen. Der er et link til hjemmesiden, som I skal ind i. Held og lykke til alle jer derude, og husk at holde øje med vores kanaler, os begge to. Og vi glæder os til at se jeres videoer. Må jeg lige finde sønderlig? Tak, far. Mig også. Tak, mor. Oh my god. Hej.